Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Reminders vil gavne de troende. Hvis vi prøver at kigge her, mashallah, himlen, Allahu Akbar, græsset, se her, mashallah, Allahu Akbar, de her heste, mashallah. Hvis vi kigger her, træerne, mashallah, og hvis vi ser her, hvordan græsstående rykker sig frem og tilbage. Tænk på et andet land, for eksempel Brasilien eller andre lande, hvor de gør det samme i hver enkelt land. Hvert enkelt sandkorn, der rykker sig ud af ørkenen. Hvert regndråbe, der falder ned. Allah subhanahu wa ta'ala ved det på samme tid, i hver sekund, på samme tid, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, en alseende, en alvidende, en alhørende. Og der er ikke noget, man kan skjule for Allah subhanahu wa ta'ala. For Allah subhanahu wa ta'ala ved alt, og har skabt alt det her, som vi ser, mashallah. Og bare det, at man kan reflektere over det, som Allah subhanahu wa ta'ala har skabt, subhanallah, det er en tilbedelse i sig selv, subhanallah. Prøv at kigge, mashallah. Himlen og naturen her, subhanallah. Mashallah. Så jeg vil slutte af for den her lille reminder her. En lille reminder, inshallah, til os alle sammen. At reflektere over Allah subhanahu wa ta'alas skabelse. Hvad Allah giver os og giver os. Bare det, at vi kan have to øjne, vi kan se med. Subhanaka Allahumma wa bihamdaka ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.